Velkommen til den hårde tone i det, der bliver det fjerde afsnit. Det her det er en podcast, der i virkeligheden er et awardshow, og forhåbentlig øh, bliver du mindre forvirret af det, as we speak and as we go. Og i dag der har jeg simpelthen ikke en, men jeg har to gæster med, og det prøver vi for første gang. Jeg har Kasper med. Velkommen til. Tak. Og så har jeg Celine med på min side. Hallo. Og tage øh, sat den ene af gangen, og vi kan starte med dig, Kasper. Du, øh, du hedder Kasper til hverdag, men øh, i dag er du der, fordi du faktisk skal være DJ til vores awardshow, som finder sted den 18. november. Og det skal du være under din moniker, som er Saint Deke. Lige præcis. Udtalte jeg det rigtigt? Ja, altså nogenlunde. Ja, ja. <laughs> hvordan kan hvordan siger eller, du det? Jeg ved jeg plejer bare at sige Saint dig. eller eller andet. Sådan, der, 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 er mange, der er mange, der udtaler på forskellige måder, men det, det går sgu nok, tror jeg. Prøv at starte med navnet. Hvor kom det fra? Jamen, det... Ja, altså det kommer af... Altså den af, af genfortolkning af mit efternavn, altså Dijkman, øh, og der skulle lave, øh, ja, altså sagde det ikke, det er mit sådan, solo musikernavn, så jeg skulle øh, prøve at finde et eller andet fedt sådan, kunstnernavn til det, jeg kan ikke, jeg ikke bruge mit normale navn, for det, det er lige lidt for tysk og hårdt. <laughs> på en måde. Um, altså Kasper Dijkman, det ja, var ja, for. Præcis, det, for lidt Ramstein vibes eller et eller andet, sådan du er. Ja, det jeg kan godt, jeg, jeg kan godt høre. Det, det kan jeg sgu ikke. Øhm, så tænkte jeg sådan, okay, hvordan kan man tage dig eller sådan et eller andet, fordi det betyder dig ja. øhm, på, på dansk. Så tænkte jeg, okay, så kan man tage det franske dig i stedet for, og så i stedet for mand, så blev det så altså saint dig i stedet for, så får sådan lidt, gjort det lidt heldigt på en eller anden måde. Mm. Og du er. jeg tror også det selv lidt som, øh, altså, Deikman, det, det, det er den person, jeg er født som, og Dick, det er det, jeg gerne vil være, eller prøver at være, på en eller anden måde. Et alter ego. Ja. Og øh, som noget nyt på den her podcast og i videodelen, så vil jeg sige, her kan I se, hvordan Kaspers øh, visuelle udtryk er. Og det er rimelig meget anderledes fra, fra alt det andet, øh, vi kender fra metalmiljøet generelt, og generelt, hvad man identificerer som, som metal. Og det er jo også temaet i dag hvor vi kommer til at skulle snakke en del om identiteter. På min venstre side. Sidst, men ikke mindst, min gode ven. Og, øh, hvad hedder det? Makeup guru. Oh. Thank you. og jeg siger makeup guru, fordi jeg kender dig faktisk gennem min kæreste, som sagde, som var ret starstruck første gang, jeg mødte dig. Fordi du havde en ret stor YouTube-kanal på et tidspunkt, hvor du lavede en masse tutorials til makeup og så videre. Prøv lige at introducere dig selv. Jamen, jeg hedder Celine. Uh. <tryk> God dag. Jeg har faktisk ikke nogensinde haft rigtig noget med musik at gøre, fordi jeg kommer mere fra en kreativ make-up-hård social medie baggrund. Og så de sidste mange år har jeg bare fået rigtig mange gode venner, som spiller musik og som er i musikbranchen. Så jeg deltager rigtig meget i miljøet. Jeg, jeg står bare meget sjældent på scenen selv. Så det bliver rigtig spændende at skulle, at skulle være DJ til jeres event. Jeg glæder mig rigtig meget. Det gør jeg også. Uh, du havde også nogle gode spørgsmål til, hvordan vi skulle gøre det nu, hvor du skulle være første gang, og det skal nok gå alt sammen. Altså, jeg er meget på. Jeg glæder mig. Det bliver fedt. Jeg det glæder, mig glæder mig fandme fedt. også. Det er pissefedt. Ja, undskyld. Nej, det gør ikke noget. Du må, du, det, her, det, er også nyt for mig. Vi er tre, der skal, der skal have plads til hinanden, i stedet for bare en samtale mellem to i dag, så vi må prøve at se, hvordan det går. Vi må ja, ikke vi klarer den. Det skal nok være skide fint. Det er altid redigeret så godt sammen, ikke? Vi redigerer ikke her. Det er helt kommet. Fuck. <laughs> Hvad? det gør vi ikke. Vi har ikke redigeret noget som helst på er noget som helst tidspunkt. Jo. okay, Nå, det er meget cool. Så, Sygt nok. Øh, det er vores egen røv, der er i klaskehøjde, hvis vi siger et eller andet sindssygt. Ja. Og, apropos det, godt. <laughs> og apropos det, så er det jo netop meget sjovt, fordi lige præcis de ting, vi skal snakke om i dag, og i hvert fald de ting, jeg i hvert fald godt kunne tænke mig at snakke med jer om, det er nemlig sådan nogle ting, hvor man kan få sin røv i klaskehøjde en gang imellem. I hvert fald på de sociale medier. Mm -hmm. Fordi vi skal både snakke om identiteter sådan generelt, en identitet som dig selv, hvor du siger, Dick, det er noget, jeg påtager mig, det er en alter ego, det er en identitet, jeg har, når jeg ikke skal være mig selv. Men også, når vi faktisk skal snakke om sådan noget som kønsidentitet, fordi du har jo været igennem en transformation. Ja, og jeg har jo faktisk været meget offentlig omkring det, og jeg tror, det er lidt sjovt for, for folk, som møder mig i virkeligheden, fordi det er med kønspolitik og min rejse, det ligger jo ude, så alle kan se det. Og det har været meget bevidst for mig, at jeg har, jeg har delt det, fordi jeg synes, at da jeg var noget af 30 år gammel, da jeg var lille, jeg vidste ikke, hvordan man gjorde. Jeg vidste ikke, hvordan man kunne finde sig selv. Jeg vidste ikke, hvordan det fungerede med kønshormoner, operationer sådan. Hvordan, hvordan foregår det? Så jeg har jo valgt nærmest at dele alt. Også det grimme, også det på min YouTube-kanal og på mine sociale medier. Så for mig har det været noget aktivistisk, at jeg har brugt min platform. Både til selvfølgelig at sprede lidt lidt sjove ting, som make-up og mode og stil, men også dem, som er lidt tungere og lidt sværere at snakke om. Blandt andet det der med at være mm -hmm. Og det er jo ikke en så stor del af mig i min hverdag. Øhm, det er sådan en ret lille nuance af det, som jeg er. Men jeg ved også, at for andre mennesker er det vigtigt at have nogle forbilleder. Øh, og specielt forbilleder, som måske ikke er det, som man ser i alle bladene. Altså noget, som er lidt uden for normen. Og det har været sådan lidt min tilgang til det. Øh, at vise, at man kan godt finde sig selv. Man kan godt blive succesfuld. Man kan godt komme igennem den her rejse. Øh, men også være alt muligt andet end bare transkønnet. Kasper, i forhold til det her, ikke? Øhm, det der med at påtage, altså det der med at være en, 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 en feminin identitet, <tøk> som du egentlig påtager dig i din, uh, i din musikalske rolle her. Fordi du, jeg formoder ikke, at du faktisk, du er egentlig bare den, du, du identificerer dig ikke som noget andet jeg, end, end, mand. Altså, jeg, jeg, jeg er, er sidst kønnet fyr. Okay. så altså, ja. Hvor ligger, hvordan ligger, så må du køre mig igennem den her tankeproces i, nu skal jeg lave et soloprojekt. Jeg vil gerne have den her identitet på det, hvor du netop fløjter meget med kønsidentiteterne. Det sådan, som jeg har forstået det. Ja, altså det... Altså i forlængelse med det der med, at St. Dick, det er en person, jeg gerne vil være, det er jo også lidt et modsvar på alt, der har været forbudt for mig at være, altså som barn eller teenager for eksempel. Hvor kommer det fra, tror du? Æh, samfundet, eller du altså, det er din med noget. træng. Din træng til at være noget, du ikke måtte være. Øh, altså, det... Altså, det vil komme, at jeg er blevet inspireret af andre. Altså, inspireret af det musik, jeg har hørt igennem tiden, og... I, ja, altså bare se, okay, det er faktisk muligt at bryde. Øh, altså sociale normer. Altså. Og så generelt bare måske være modig, tror jeg også. Ja, og sådan lidt den der, altså, prove them wrong-agtig mentalitet på en eller anden måde. Sådan prøver jeg, at fuck jer andre, jeg kan, altså, man kan også være sådan her, eller man kan, altså, man, kan jo, man vælger jo, hvem man, hvem man er, og der, altså, der er ikke nogen, der skal røre ved det. Altså, og det synes jeg sådan er, altså, er ret fedt, egentlig. Uh. Et eller andet sted mere true metal end så meget andet. Faktisk det mest true metal, man kan være, <laughs> det er at være er sig selv. Sådan. Og hvad nu, sådan, du kigger lidt fremad, så det ikke et projekt, der er startet for nyligt? Ja, det, det startede som sådan lidt et sideprojekt, dengang jeg var, jeg var med i Black Metal bandet og og så kom corona, og du, jeg havde flyttet med i dag med at lave noget synth-baseret musik sådan i okay lang tid, men da corona kom, og vi ventede, altså, Sunken ventede på mix til den sidste plade, så gik jeg bare i gang med at lave Sing ikke mere eller mindre på mm. samme tid, og sådan bare lavede lidt med det, ikke? Øh... ja. <laughs> og hvis du så tænker lidt fremad, og du, du bliver lige pludselig ret hurtigt en del af metal scenen på trods af, at du har en lyd, der, der ikke er så metal. Det er, vi er mere over i noget godt. Og her tænker jeg mere på, når du har ved ude at spille, nu har jeg for eksempel set i et line-up med nogle hardcore bands og generelt metal. Ja. Øh, hvor vi lige pludselig præsenterer dig, og du står og ser ud, som du gør, og spiller det musik, du gør. Har det været, har, hvordan har det været? Jeg vil ikke lægge mig i, i munden på dig, men hvordan har det været? Det har været ret grineren. Ja. Øh, altså man kan sige, at over, over det fedt at være ude at spille, men altså, altså så, grunden til, at jeg har sagt ja til mange af de der shows, også, har jo været netop, fordi sådan, det, det er sgu meget sjovt lige at ryste posen en lille smule, og sådan... Altså give gi et publikum, der måske forventer en vis form for æstetik eller en vis form for musik, og bare rusk, rusk med en lille smule, med noget, noget helt anderledes, men som alligevel har nogle elementer, de godt kan være med på. Altså for eksempel det der lidt harske lydbillede, synes mm. de ikke, har nogle gange i hvert fald. Ikke? Um, men det, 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 det er fedt sådan at overraske folk. Altså folk skal ikke kunne regne med noget på en eller anden måde. Altså folk skal kunne altså, få en fed sådan, overraskende. Og oplevelse mm. synes jeg. Noget af det der måske også kunne være sådan lidt overraskende, det er at der er øh, at en som transperson eller en der har lavet en, en transformation hører metal. Og det må man fandme se du gør, fordi jeg har godt luret på nogle af de ting du går og, og er til koncerter til og så videre, um, fordi det er overraskende. Jeg tror ikke der er jo ikke sådan for det første, der er jo ikke sådan så mange. Jeg ved ikke, hvor mange transpersoner der er i Danmark, det er jo ikke sindssygt mange, men når man så har dem i, i metalmiljøet, jamen så står det selvfølgelig ud. Men du snakkede lidt om det der med de, de sådan lidt tungere ting ved at lave den her transformation. Hvad, hvad er det for nogle ting, du for eksempel har skulle gå igennem her for, hvad er det snart, 8-9 år siden? Altså jeg tror, jeg kom ind i altså sådan mig selv på den måde, at jeg, øh, jeg rebellerede lidt mod alt det, som var forventet af mig. Jeg tror, at rigtig mange andre øh, transkvinder finder ud af det på en helt anden måde end jeg gør, øh, og eksperimenterer med det på en, en anden måde end jeg har gjort. Øh, for jeg var i meget alternativt miljø. Det var sådan punker, det var masser af goth mennesker dengang. Det stadigvæk var en kæmpe kultur i Danmark. Det er jo sådan noget 15-16 år siden. Måske endda mere. Gud var jeg er blevet gammel. Mm -hmm. <laughs> Men dengang var der ikke så meget. <clears throat> du må ikke gå i kjole, du må ikke gå i det her, du må ikke gå i... Altså sådan, jeg lejede bare rigtig meget. ungdomshuset ja, og... Ja, de altså det var tider. lidt mere flydende på noget. Ja. Og det blev nok heller ikke talesat øh, på samme måde, det der med sådan, hvad er du? Altså sådan, er du en dreng? Er du en pige? Hvad, altså sådan, hvad er du? Og dengang, for 15-17 år siden, der kendte jeg heller ikke nogen, som var non-binære, som var intet kønnet. Det hele, det er virkelig blevet flydende i dag. Men jeg tror, at mit, sådan, min indgangsvinkel var, at jeg godt kunne lide ting, som var lidt dystre. Jeg har altid godt kunne lide altså mm. kunst og film og musik, som var, men snart er sådan evilness. Um, og jeg tror, at det er den måde, som jeg ligesom har, har udtrykt mig selv på altid. Så for mig var det meget stilen først, og så kom kønsidentiteten bagefter. Um, da der var plads. Vildt. Ja. Yeah. Er det den den vej? Jeg vidste jo godt altid. Okay. Jeg har altid godt, altså altid vidste det. Okay men jeg er fra det mørke Sønderjylland. Og dengang, i 90'erne, jeg tror bare ikke, folk de vidste, hvad de skulle gøre. Mine forældre vidste det godt. Jeg okay. tror bare ikke, de vidste, hvad de skulle gøre. Nej. Så, så var du åben omkring det, eller var det bare... Ja. Ja. Jeg, jeg tror, jeg sagde det første gang, da jeg var tre år gammel. Altså, sådan, wow. jeg, jeg føler det her. Og ja. det var meget tydeligt for alle andre. Sådan, det er så klart, altså, jeg lavede Barbie-dykker, jeg klædte mig ud som prinsesse, og jeg fik lov til at udtrykke mig selv. Men alt det sådan ligesom... Alt det praktiske, det er jo noget, som jeg selv har, har ordnet, da jeg blev voksen, kan man sige, efter jeg flyttede til København. Øhm, og efter jeg mødte andre øh, transpersoner og blev sat ind i sådan, det er sådan her, du gør det, det er det her, du skal mm. gå igennem. Så det har været meget lærerigt på en eller anden måde at, øh, at være på den her rejse, for jeg anede, indtil da jeg startede. Nå, ja. det er vel nok som treårig. Ja jeg, ja, jeg tror for mange i hvert fald, at det er noget, du er født med. Ja. Altså, du kan mærke, når du begynder at mærke dig selv, når du begynder at mærke sådan, når du kan se forskel på, hvem er pigerne, hvem er drengene, så tror jeg også, at dit, dit, din selvreflektion og dit mm. selvbillede, når du sådan skal danne dig som menneske, det kommer jo frem. Øhm, og jeg tror at rigtig mange transpersoner kan mærke det, når de er meget, meget små. Øhm, jeg tror bare, for mange har det været svært ligesom at i tale se det, før de blev lidt ældre. Mm. Øh, hvilket nok er derfor, at det den har debat om, hvad man må og ikke må gøre med børn og teenager, før de sådan ligesom bliver 18 år gamle og kan bestemme selv. Det har været meget spændende at følge med, kan man sige. Jeg skulle til at sige, det er nemlig vildt interessant, og det er faktisk ret vildt, at vi kommer ind på det, for jeg kan huske, at jeg gik ind i dag. Så var det en af de ting, jeg overvejede, om jeg skulle snakke med jer to om, eller om det er noget, vi overhovedet havde du ved, tankekraften til at kunne gå ind i. Fordi det er jo, fordi jeg, jeg, tager jo også af det metalmiljø. Jeg vil gerne snakke i, i, det hjem, vi alle sammen hører under. Og, der er snakken jo nemlig den her, de her to lejre, ikke? Vi kan godt lige at kalde de ene for boomer, og så kan vi lige at kalde øh, den anden fløj for, ja, kalder dem crybabies, whatever. Det, det, whatever. Der, der, er ligesom nogle, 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 der er ligesom to fløj, der råber i hinanden. Og meget af det, som folk ikke vil sætte sig ind i, det er jo den her trang, eller den her, ikke trang, men den her naturlige følelse af, at det er sådan her, jeg er og, og at, at man er på den måde og man gerne vil ses på den måde. Og så er der herover så er der herover, hvad hedder det, alle de andre der synes det er alt for underligt. Og en af de ting som folk synes er alt for underligt, det er jo netop de her øh, unge mennesker altså under 18 som føler sig på en bestemt måde øh, hvad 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 fanden skal man gøre her? Hvad synes I man skal gøre her? Skal man medicinere folk? under 18, hvis de føler sig, som du for eksempel har følt dig? Hvordan på altså, det der er adgang, på det på dit eget udgangspunkt? Jeg vil sige, transkvinder kalder puberteten for, fuck, øh, nu blankede jeg, hvad hedder det? Øh, testosteronforgiftning. Okay. Fordi du kan godt som øh, biologisk kvinde komme på testosteron, og så kan du godt ændre rigtig mange ting ved din krop. Men sådan noget som knoglestruktur, øh, Adamsæble, kønsbehåring, øh, kropsbehåring generelt, hård vækst faktisk generelt, det kan du ikke ændre på på samme måde øhm, med... Så det er for at undgå ja. Der er et godt eksempel. Der er en influencer fra Norge, som hedder Emma Ellingsen. Hun er meget, meget ung. Jeg tror, hun er sådan noget 18. Mm. Øh, har en kæmpe, kæmpe Instagram-account med sådan noget 4 500000 følgere. Og hun har også været ret åben omkring det her med at være transkønnet. Og det, som skete med hende, var, at hendes forældre sådan opdagede det og var i dialog med hende om, omkring det hele fra en ret ung alder. Så det, som det gjorde, det var, at de, øh, de satte hende på testosteronblokker, da hun begyndte at være teenager. Hvilket okay. jo gjorde, at hendes krop ikke gik igennem den samme sådan, forvandling, kan man sige, som, som biologiske mænd ellers ville gøre. Og da hun så blev øh, 18 år gammel, der kunne hun så komme på østrogen. Så det er virkelig vigtigt for specielt trans kvinder, øh, at få stoppet hele den der testosteronforgiftning, fordi... Det er virkelig, virkelig tidskrævende, og det kræver øhm, enormt mange penge. Mm. At fjerne de skader, som er kommet i teenageårene. Øhm, det er virkelig dyrt, og det, det giver bare en, altså, en virkelig, virkelig ubehagelig følelse i kroppen. Så mange, de render rundt med et sådan en helt forskruet billede mm. af dem selv, mm. og har enormt meget øh, kropsdysfori. Og det vil man kunne stoppe ved at etale at det, inden mm. de bliver, hvad kan man sige, kønsmoderne. Hvor wow. det er også news for mig, at uh, sådan, man kan se på det. Uh, hvordan uh, i den verden, du bevæger dig rundt i, altså, tænker du overhovedet over uh, kønsidentitet? Eller er det egentlig, tænkte at vi bare ude i, at vi har lavet et alter ego her, som er ligesom, ligesom uh, The Cure, eller David Bowie, eller Altså, det, der, er helt klart... Pri altså, det primære har jo været æstetikken, men altså, jeg har da også altså, tænkt mig over sådan, kønsidentitet sådan, i det hele taget. Øhm, også fra der var børn af, altså i forhold til... Ja, fordi der er noget med dig, undskyld, jeg afbryder dig. Ja. Fordi du er jo, som jeg kunne læse mig frem til, du er faktisk autist. Ja. Og det er, selvfølgelig, det er så også noget, der har spillet ret meget ind i den form, du Præcis. Og det er også lidt det, der er råden til det der med at blive, altså, blive rakket ned på, og altså få at vide, hvad der altså måden man er på, per definition er forkert, og det er mit ansvar at altså, at sådan leve på noget af andre, sådan for at til dem på mm -hmm. en eller anden måde, ikke? Altså til, deres vi, altså sådan vision om, hvordan jeg, jeg burde være, ikke? Og altså Altså, udover det med at være neurodivergent, altså, så er kønsidentiteten sådan lidt sammenkoblet. Det, altså, der er, jo, der er jo nogle... Man kalder det jo inter, inter... hvad hedder det? Intersectional, på en eller anden ja. måde. Altså, der er, ja. der, er jo, der er en masse overlap mellem det der med at være neodivergent og, altså, og kønsidentitet og alt det der, ikke? Øhm, men det, det altså, det er jo autismen der er ruden af det. Eller sådan, mm. eller sådan min omgivelser reaktion på det, eller hvordan de ligesom forholder sig til det. Ja. Ja. Synes I, sådan set i Danmark, at man giver plads og er ordentlig over for folk, der er anderledes? Fordi I har jo levet det. I må næsten være de eneste, der ved det. Nej. Altså, jo, sådan nogle, nogle, steder, ikke? men altså, sådan, som udgangspunkt, så nej, det, det er stadig noget, der sådan skal arbejdes på, på en eller anden måde? Eller det er noget, det sådan skal, eller folk sådan skal lære? Det er ikke noget, der er sådan en selvfølge på samme... Altså, øhm, som det jo i virkeligheden burde være, og det er jo Kan du komme med nogle sådan konkrete... Jeg ved godt, det er svært her på sådan stående fod. Kan du komme med et konkret eksempel på, hvordan det er, kan være lidt svært at være dig med alle de ting, du kommer med? Jamen det er jo for eksempel sådan noget med, at øh, øh, altså for mit vedkommende er jeg altid sådan lidt paradet op mm. over for andre. Øh, og, sådan, og, og sådan. Altså føler der er en masse, jeg sådan skal skjule. Fordi altså, man kan jo ikke se på en person, at de er autist, for eksempel. Så det er sådan, jeg går altid sådan lidt og Altså det der man kalder med, at man maskerer, for eksempel. ikke At øh, man hele tiden skal sådan skal anstrenge mig for at en anden person ikke opdager, at jeg er neurodivergent eller autist eller noget som helst. Ikke? Og det er jo, det, altså det i sig selv er fucking hårdt. Altså man må mm. ikke have balleret hver dag, når man altså er færdig med dagen, fordi man har, man har jo været sådan lidt på overarbejde ja. på grund af det. Ja, masken kommer ikke naturligt til dig, som den måske gør for en almindelig person. Almindelig. <laughs> Nej, men det er jo faktisk lidt det modsatte, fordi okay. det der med at maskere, det, det, det er jo et koncept, der kommer fra, at altså, folk, der er neurodivergente, lærer, hvordan de har en neotypisk maske på. Mm. Altså, altså, de lærer, har nogle tricks til, hvordan de kan virke mere normale. Altså, sådan, mm. sådan skjuler sig lidt på en eller anden måde. Øhm, ja, mm. ved ligesom også altså, kende at de, altså, sociale spilleregler og, sådan, og alle de der ting der. Men det er jo, det er jo ikke noget, der kommer sådan... Altså, eller, der fik, eller, altså, nu skal jeg vælge mine ord med lidt omhu, men det er ikke noget, der sådan kommer sådan naturligt. Ja. Øhm, Ja, øh, altså og det er, jo det, det er jo så det, der gør det hårdt ved at prøve at virke normal over for andre. Fordi man er bange for, at de opdager det og kommer til at hakke ned på en på grund af det. Ja, klart, for det har du oplevet før, kunne man måske forestille ret, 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 ret regelmæssigt, kan man ja, godt en lige, sige. Præcis. Ja, lige præcis. Du kan godt forestille dig. Ja. Og, og så på den anden side, Salim, nu siger jeg noget semi-kontroversielt. Uh, så kan man sige, at hele trans... Øh, miljøet, eller sådan, hvad hedder det? Hvad kalder man det? Vel, trans... LGBTQA? Nej, ja, jo, men det, jo, det, jo, man skal bare ikke bruge det, den betegnelse. Øh, vil man måske i de her dage, hvis man er lidt grovfilet og på den anden side, måske betragte det som nogle af de mest magtfulde øh, organisationer, der er, når, man, når det handler om at styre en samtale et bestemt sted hen. Og, og der er mange, der efterhånden mener, at der er så meget magt i det her, og de er, de er så gode til at organisere, organisere sig og cancele folk, at, at de faktisk styrer samtalen ret. Men hvad er din oplevelse? Altså en, der er ind i det, der måske... Jeg oplever da ikke dig, som er derude på fronten med, med knyttet næve nødvendigvis. Men hvad er din oplevelse af, lige pludselig, at være i det miljø, og være en LGB, LGBTQ-person? Altså det er jo også politisk for mig, at være med til Pride-marchen, mm. øh, som lige var her i forrige uge det er vigtigt for mig at være synlig. Jeg støtter ikke absolut alt, som folk gør i det her miljø. Og der er også nogle af de der meget succesfulde organisationer, som jeg heller ikke støtter. Men jeg tror, at det, som vi snakkede om tidligere, med hvad der gør det sværere at være i den her gruppe, mm. og som menneske. Jeg tror, for transpersoner, er det det der med, at samfundet forventer, at du er det nok. Jeg tror, det er det, som jeg har oplevet, fordi når du skal have lov til at komme på kønshormoner, for eksempel, så skal du jo igennem... Så du skal være nok, undskyld, du skal være nok hvad? Feminin? Nok feminin. Er du, er du kvindelig nok? Eller den anden vej? For at få lov til at blive kvindelig? <clears throat> ja. Hvordan hænger det sammen? Så du kommer ind øh, til din læge først, og så bliver du videre sendt til en eller anden psykolog. For mig var det, jeg tror, hvad har jeg været, sådan noget 22 på det tidspunkt, at jeg skal sidde og snakke med en gut, Undskyld, med Måne, som er måske 52, øh, men men sweater, og som absolut synes, at jeg er mega crazy, at jeg har langt blåt hår, øh, blåt hår ned til numsen, og tatoveringer og piercinger. Og den her gut skal så sidde og evaluere, om jeg er kvinde nok, om det, om det bare er noget, som jeg leger. Øh, og jeg skal så i den her forbindelse øh, overbevise den her mand om, at det er jeg. Min lillebror måtte komme med ind, til en af samtalerne, så han kunne bekræfte, at det, jeg siger, det er rigtigt. Jeg har haft billeder fra min barndom, men billeder fra min ungdom med enden, så jeg kunne sælge ideen om, at jeg er værdig nok til at komme på de her kønshormoner. Så kampen for at få lov til at være sig selv er sådan rimelig intens, også fordi, hvordan kan du, <laughs> hvordan kan du sætte dig i en rolle, hvor du skal bestemme, om andre mennesker er noget nok? Mm. Og jeg tror også, det er det, som samfundet tænker og føler, at sådan, jamen, du skal jo virkelig være i rollen. Du skal virkelig sådan føre det ud for at blive accepteret. Okay. Og jeg har jo aldrig haft super meget behov for, jeg ved godt, fysisk, der er jeg meget transkønnet at se på, mm. kan man sige. Men jeg har altid elsket tatoveringer. Jeg elsker mærkeligt tøj. Jeg har haft mm. alle hårfarver. Hele regnbuen. Altså sådan, jeg har ikke det der behov for at passe Men jeg ved, det er den kamp, som rigtig mange andre har. Der er nogen, der snakker om i forbindelse med det her, det er, jo blevet, øh, det er jo blevet, enormt populært blandt unge mennesker. Og, og, og det siger jeg faktisk i ordets dårlige forstand. Der, der, er folk, der snakker om det, man kunne kalde social smitte. Uh, det er faktisk et ord, jeg fik fra ham der, ja, ham der fra Dansk Regnbureau, som lavede et interview her for nyligt, hvor han sagde, hvis du går på TikTok og hvad hedder det, Google, altså bare søger på videoer om transformation, så findes der tusindvis af videoer, omkring det her. Nu kommer nu jeg inspireret af det der med evaluering og så videre. Um, er der en grad af, af sådan... Kan I mærke, at I er ved at blive sådan et pop-fænomen? Og jeg mener faktisk begge ting. Både autisme og øh, transpersoner som sådan, og generelt kønsidentitet er blevet et, et varemærke. Kan I genkende det? Jeg tror, det bliver italesat mere i dag, end det gjorde for 10 år siden. 100. Altså, <clears throat> øh, altså, Jeg kan kun snakke om det der med at være neurodivergent. Jeg synes, det har været en sindssygt positiv udvikling for det. Altså uden det bliver et, altså, hvad var det du kaldte det, pop-ikon på en eller anden måde. Det bliver sådan, sådan, at det, sådan... det blev nærmest et varemærke. Jeg, jeg er autistisk, derfor pas på mig, eller pas på generelt, eller jeg er på den her måde. Så derfor, øh, det ser man, øh, det, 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 det snakker man om, at det ser man hos, øh, det snakker lægerne om, det snakker... Øh, øh, nogle eksperter om, at det er simpelthen en, en slags social smitte, hvor man simpelthen ser en, der måske føler det præcis, og så er det blevet sådan ret normalt, og så er der flere, der ligesom hopper på den, for senere måske at fortryde det. Det er der en meget snak Autisme kan man ikke fortryde. Den snak kan vi slet det... ikke uh, gå ind på. Uh, det er men, ikke et <laughs> men det, det, er, det er mere sådan nogle mennesker, som jeg som jeg mærker, og som føler, er meget ægte, uh, føler I, at der bliver crowded der, hvor I er lige pludselig? Giver det mening, det, jeg jeg kan godt se, hvor du vil hen. Jeg føler ikke, det bliver crowded. Jeg synes bare, det er fedt, når, når, folk ligesom er, altså bare lægger en eller anden total random story ud af en TikTok, der bare sådan, altså, erklærer sig selv som autist, eller, eller bare sådan, eller whatever diagnose, man nu har. Altså, det, det er fucking modigt og fedt. Altså, det gør det også mere relaterbart, kan man sige. 100, altså, og det, og det, sådan, det gør det mindre tabuagtigt. Øhm, altså, det, synes jeg jo egentlig bare mega fantastisk. Ja, Jamen i, i den der, ikke også? Det er jo meget sjovt, fordi man kan også, der er mange, der sådan bliver lettet af at få en diagnose. Ikke? Yeah. Så, så, har man sådan en fornemmelse af at nogle gange, okay, der er ret mange psykologer derude, som bare diagnostiserer til højre og til venstre måske, for at bare give nogle svar til folk en gang imellem. Ikke? Det er sådan den der, jeg kan sidde med nogle gange, og tænke, jamen, okay, er vi, er, vi ved, er vi ved at pakke os ind i et eller andet, hvor at, jamen, hvem er hvad? Og, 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 hvad er hvad. Og det er derfor, jeg tror, at alle dem, der er over 40, som jeg, ja, så, så, nyttigt har sagt i den her podcast, har rigtig svært ved det, fordi de har, de har den der, tager der nu sammen, løb en tur, alle de her ting. Hvad er, dit svar til, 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 sådan noget der, som en, der virkelig har været dybt i det? Luk røven, mand. <laughs> <laughs> to be honest, altså, ja. hold nu op. Ja. Altså, jo, der, jo, tingene sådan, det, altså lig ligesom med kønsidentitet, det bliver mere og mere flydende, og jo, der er der også nogen, der kan få en diagnose, der er de, måske i teenageårene, men så bliver revurderet, når de er voksne, Sådan, især kvinder, Sådan, der, der er nogen, der, altså, kvinder bliver jo generelt diagnostiseret, når de er lidt ældre, eller fejldiagnostiseret, men, fordi man ofte diagnostiserer børn, baseret på at de er drenge, for eksempel, og så, ja, men det er jo bedre, at man, så, at man får en diagnose og bare har en marginal mulighed for at arbejde med det og få nogle redskaber til at gøre sin, altså forbedre sin livskvalitet, end at man bare altså kaster det til siden, fordi når man, du prøver bare at få opmærksomhed, agtigt. Mm. Ja. Det tror jeg også, jeg er kommet frem til. Fedt. Et eller andet sted, <laughs> hvor man er sådan, yeah, okay, i det mindste er der noget at arbejde med. Jeg tror også, det er meget hen det, det handler om. Præcis. Jeg kan, jeg kan, godt være sådan lidt, jeg kan godt være sådan lidt over på den anden side med, med de her øh, seksuelle orienteringer. Nogle gange blive sådan lidt, hvad er hvad, og hvad er forvirrende. Og der kan jeg godt se nogle gange, at man kan godt blive lidt væk i alt, hvad folk egentlig er. Jeg tror, at det er fordi, at folk, som måske er ældre end sådan vores generationer, nu ved jeg ikke lige helt, hvor gammel du er, men jeg er lige fyldt 30, jeg har også været meget frem i skolen. Jeg har været meget tidligt ude med alt det, som jeg gerne ville. Øhm, og jeg har også altid været mm. meget. Mm. Jeg tror, at det er overvældende for folk, hvor meget taletid der er omkring alt det her med LGBTQA-samfundet. Men det er jo noget, der altid har været der. Det er ikke noget nyt. Det er overhovedet ikke noget nyt. Det er tusindvis af år gammelt. Hvorfor får du så meget taletid, tror du nu? Fordi det det, no, hvis det har været der altid. Fordi at folk er blevet undertrykt, og fordi mm. folk bliver undertrykt helt globalt. Og nu har man endelig en platform. Man har medierne, man har sociale medier. Mm. Jeg kan bruge min platform for at sprede en masse awareness, både på godt og ondt. Fordi jeg synes absolut også, at der er rigtig mange mennesker, som får talet, de ikke burde have. Mm. Og der kan jeg jo bare sige, at det har ikke noget med mig at gøre, eller jeg er uenig. Men der skal ligesom være plads til, at alle kan være her. Det har der der alle har altid været sådan her. Mm. Men nu har vi mulighed for rent faktisk at gå ud og leve det liv, vi gerne vil. Det er meget nemmere at komme på medicin. Det er nemmere at få plastikoperationer. Det er nemmere bare at være sig selv. Og jeg tror også, at der er mange folk, som bliver overvældet og tænker, jeg skal også prøve. Jeg vil måske også gerne være transkønnet, og du ved, springer ud en masse ting, som de slet ikke var. Mm. Og så er det jo klart, at de kommer til at få på et tidspunkt, fordi det var ikke det, som de var helt inde i. Men det kan jeg heller ikke tage så til. Altså, det, det må der også godt være taletid om. Problemet er bare, at det skal gøres nemmere for de mennesker, som har kæmpet hele deres liv med at, at blive den, som de er. Mm. Og hvis jeg kommer til at få tråd på et tidspunkt, at jeg har fået lavet plastikoperationer og har været på hormoner og sådan noget, så det er det mit problem. Så det er ikke ja. alle andres problem. Ja. Og det skal man altså også være klar til at tage stilling ja. til, synes jeg. Helt klart. Man skal selv kunne vælge. Jeg tror bare, at de advokat i det der vil sige, alt alle dem, der får tråd. Det vil skabe sådan en, et modpres mod noget, som jeg jo synes er rigtig, rigtig godt. Nemlig øh, muligheden for at udfolde sig selv. Det gør det også. Er. Men det får også tale fordi det ja. er jo spændende. Ja. Men i forhold til, hvor mange procentdele, der fortryder, som går hele vejen igennem, og som bruger hele deres liv, alle deres penge, alt deres overskud på at blive dem, som de er, øh, de fortryder ikke. Lidt. Men de få, der gør. De får for meget taletid. Det er klart, det vil man gerne kan så. Jamen, det er jo spændende Det er snit. Det er også Told you so. Ja, lige præcis. Og det er jo ærgerligt, det skal være sådan. Og det er jo nemlig det, der er, øh, synes jeg, er ærgerligt i sådan en generelt ting. Nu hedder hele showet jo Den Hårde Tone, og for lige at, at binde til sidst med det. Okay. Øh, så, så er det nemlig blevet sådan, at der er rigtig mange, der mener en ting, er, at vi overdiagnostiserer. Der er, der er en hel gruppe af mennesker, der synes det, og som går meget offentligt med det og en hel masse mennesker, der synes, at nu skal vi alle sammen bare lige tage og slappe af, og den her woke culture, og der bliver skabt den her modpol, og så er der dem her, som jo ligesom er den her nye bølge, den her nye, den her nye fremtid, og unge og, og gamle har altid skændtes. det, er, det er ikke nogen hemmelighed, det her sket i 80'erne, 60'erne, 70'erne, det har altid været, vi har bare glemt det, fordi nu er vi selv blevet gamle. Så der er ikke noget nyt i det her. Men, men jeg kunne godt tænke mig, for jeres side sådan en ønskeliste af, hvordan synes I folk skal gå til det her fænomen, identitetspolitikken generelt, og det at være anderledes, og hvad er det de er vil gang med at de skal forstå? At fordi jeg gør noget med mit liv, betyder det ikke, at det pårører andres liv. At folk ikke har lyst til at læse om det, at folk ikke har lyst til at høre noget om det, det er også fint. Men der er ligesom meget plads til mig i samfundet, som der er til sidst kundet. Hvide mænd, som elsker at pølser på deres grill, som har kostet 13.000 kroner i Jylland. Det skal der også være plads til. Der er plads til alle. Og der er plads til folk med alle mulige diagnoser, som igen også bliver i i dag. Men, men bare fordi man selv er på en, en, en rejse, som måske virker anderledes, så tager det jo ikke noget fra normen. De må stadigvæk gerne være her, og de kommer stadigvæk til at være den største gruppe. Ja, yeah, altså det, det er jo ikke fordi, at det normale samfund er troet, på grund af, at der lige altså os, også er nogle andre. Altså, jeg, jeg tror bare altså min, altså, min og vores eksistens, altså det, det det, altså det er ikke altså det kun til besvær for andre, hvis de vælger at gøre det til et problem. Altså i deres eget hoved, ikke? altså spare, Pas jeres egen butik. <laughs> det, altså det er fuldstændig rigtigt. <laughs> Og jeg er så glad for, at I uh, tager det på den her måde, og I svarer på de her spørgsmål på den her måde. Fordi uh, jeg har, jeg har svedt i håndflader. Fordi det er ikke det er ikke, det er ikke nemt at, at stille de her spørgsmål. Uh, men jeg synes, I giver nogle fantastiske svar til, hvordan vi egentlig bare skal gå til det. Og meget godt i tråd med, hvad jeg egentlig selv troede. Um, og det synes jeg bare også, man skal se meget mere af, at der er en større virkelighed end ens egen virkelighed jeg blev faktisk enormt glad fordi jeg så på Copenhagen Family Gruppen at de havde skiftet øh, banner oh, til øh, regnbueflaget det meget inkluderende regnbueflag og det var halvdelen var enormt sure var sådan, jeg forlod gruppen mm. og de andre var sådan hvor er det fedt fantastisk at der er plads til alle mm. fordi jeg synes ikke altså jeg synes ikke at metalmiljøet og regnbue miljøet normalt går sådan super godt hånd i hånd men det er bare fedt at der nu i dag faktisk bliver flettet lidt fingre. At der skal være lidt plads til det hele, og vi godt kan blande os lidt. Og at det også bliver repræsenteret på sådan et sted som København, hvor jeg altid har følt mig meget tryg indtil i år, hvor der virkelig var mange idioter. I år var der mange idioter på København. Flere mænd, flere bøde mænd. Flere mænd fra Jylland. Undskyld. Ja. <laughs> jeg sådan er jeg... det her. <laughs> Nå nej, men det er jo... København er jo blevet meget mainstream, så det giver, det giver god mening, at, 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 at der også kommer mange forskellige typer. Dialogen var anderledes i år i hvert fald. Okay. og, og man, kunne, man kunne mærke, at det, der var lidt en anden stemning. Okay. Og jeg håber, at, at folk, som vælger at komme ind i andres miljøer, også kan være åbne over for alle og behandle folk med diagnoser, eller transkønnede, mm. eller generelt kvinder, der var et rigtig, rigtig dårligt øh, måde at tale om kvinder på derude i år, synes jeg. Mm. At sådan nogle ting, hvis man skal smelte sammen med det, så bliver måske lidt mere overbærende for hinanden, eller så for simpelthen langt bedre. Okay. Hvad, det kunne jeg godt tænke mig lige at, at kredse lidt om. Jeg vil jo lige starte med at sige uh, kudos til Klaus, der administrerer Co-Mill Family. Jeg ved, han, han, uh, han er en følsom gut, og han gjorde det alligevel, og han fik også lidt backlash, men han, han tog den som en mand, som man siger. Jeg elsker det. Uh, og det var sejt. Uh, <laughs> så godt gået, Klaus. Uh, apropos det der med at tale til hinanden, ikke? Altså, der har været nogle artikler om det, og... Synes I, folk er mere nederen end nu, end de var for 10 år siden? Ikke mere nederen. Og status quo. Det, <laughs> det, er bare, det er bare helt almindelig nederen. Nej. Ja. Jeg, synes, jeg, synes, jeg, jeg, kan godt mærke, at det er blevet bedre. Altså 100 procent. Altså. Er det også dit indtryk som kvinde? Ja. Ja, absolut. Men jeg tror også, at rigtig meget af den der frygt kommer af uvidenhed. Og når nu arbejder jeg både, jeg arbejder jo meget offentligt, kan man sige, både i mit, mit hverdagsjob og alt det andet, som jeg, som jeg går og laver. Jeg synes, hvis jeg snakker med folk, som måske bliver overrasket over, at jeg er transkønnet, så er de sådan, ah, jeg har set den her smukke dokumentar på DR1, og jeg ser ikke det 1 men, men du ved. Og jeg bliver bare så glad, fordi det betyder jo, at folk de opsøger viden, at de lærer noget, og de, de danner sig en mening. Så det bliver lidt mere håndgribeligt, og det synes jeg er fedt. Fordi det kommer til at gøre, at folk de jeg bliver ikke så bange for ting, der er anderledes, når de ved, hvad det handler om. Jeg tror, at metalmiljøet har elementerne til at kunne, kunne sådan... Jeg, altså, jeg, kan godt være nogle gange lidt, nervøs. For, for, for mange, for mange år siden var jeg bange for, at metal ville uddø, som ligesom, ligesom dansk top, fordi at alle bare blev ældre og ældre. Men det virker til, at metal har fået sådan en, en status af, en kult status af, at jamen, der er sgu mange unge, der tjekker ind her og bliver hængende. Um... Tror I, at LGBT-miljøet og metalmiljøet har en god fremtid sammen? Kan I se det for jer? Jeg har ja. aldrig følt mig mere tryg i nogen miljøer, end jeg har i metalmiljøet. Det er også derfor, jeg er blevet... Det er jo mega min, fedt. Ja. Det er jo mega fedt. Det er dejligt, og det må på trods af alt dem, der hører det her, det må jo også være reassuring. Jeg er godt klar over, og vi er godt klar over, at vi måske dunker folk i hovedet med nogle ting. Især dem, der lytter på det her, som måske er lidt ældre. men man det er nemlig også mit indtryk, at... Folk passer godt på hinanden. Mm, ja. Der er plads, ja. og der skal nok gøres plads, hvis der ikke er plads. Der skal nok være nogen på Devolution, der banker nogen i hovedet, hvis der er noget, der ikke er i orden. Så øhm, det synes jeg er fedt. Inden vi slutter, fordi nu er tiden gået, så vil jeg jo gerne lige høre, hvad øh, jeg glæder jeg til? Hvad forventer I af den hårde tone af Show? Det første nogensinde, har er nogle tanker? Det bliver da bare fedt, tror jeg. Ja, det kan jeg se. Ja. Skal I være stiv? Ja, sgu da. Nej, det kan jeg ikke. Du skal stå og DJ. Jo, det kan du godt. Stiv, du stiv på en god måde. Stiv på en fornuftig måde. Kommer lige i tanke om, at jeg har set så længe en engang? Det er ikke jeg. <laughs> jeg kommer til at opføre mig ordentligt. Jeg repræsenterer jo også mig på, på jeres awardshow. Så jeg glæder mig. Og jeg glæder mig til også at høre, hvad du kommer til at spille, fordi jeg kommer yeah. til at tage lidt pis på folk, og det bliver jeg jo nødt til. Det bliver fedt. Det bliver mega fedt. Der er sindssygt meget at se frem til. Ja. Ja. Selin, Kasper, tusind tak for jeres tid, og for tak, at svare fordi, så ærligt og, og dybtegående. Det betyder rigtig meget for mig. Tak, Miasa, fordi vi måtte være her. Ja, tak. Kom, tak. <laughs>